Ja, mor, jeg kommer nu. Tag det der krus. Ja, det skal jeg nok. Mor, jeg tænker på i morgen, du skal til London. Men så godt holde fast. Hvem kommer? Bare nogen fra klassen. Vi ødelægger ikke noget. Nej, mor, det skal vi nok lade være med. Men vil du ikke godt købe noget sprut til os? Ikke så meget, vel. I skal jo ikke blive fulde. Nej, okay. Tak, mor. Jeg går ind og tager noget tøj på. Skynd dig. Ja, det skal jeg. Det er helt vildt fedt. Min mor hun skal til London i den her weekend, så jeg får lov at holde fest i hele hytten. Hvad med musikken og sådan noget? Altså, min far, jeg ringte til min far. Han ville gerne høre en DJ, men han havde, den DJ, han kender, havde ikke tid, så det bliver bare vores eget musik. Men I skal selv til sprut med. Ja, ja, selvfølgelig. Vil I ikke komme før og hjælpe mig med at gøre det helt klar? Jo, selvfølgelig. Gør det vildt fedt. Er du nødt til at skrive det på tavlen, så alle ser det, så de kan komme med? Det bliver bare helt vildt fedt i aften. Ja, jeg glæder mig vildt meget. Hvad er Lærke? Hvad med ham der, Brian og dig? Var der noget der sidst? Ah, det ved man jo aldrig. Gid lige at række mig Uso. Hvad? Den der? Hvad er Uso? Ja, selvfølgelig. Hvorfor har vi sådan noget lortesprut? Kan man godt? Ej, så jeg ringer på døren. Jeg vil lige ud og åbne. Brian, det er ordet af med den kuleste. Bye! Oh, hey, mester, hvad så? Velkommen. Velkommen her. Ja. Han kommer om 9-tiden, sagde han, tror jeg. Okay. Vil du gå og ringe til ham, altså? Hvad er det? Jeg kunne da lage en strik hele den der, hvis du skulle være. No problem, siger jeg bare. Hej. Et smukke, hvor er de andre? Det er jo så smukke. Ja, okay. Hvor er Lærke? Hun synes, hun fik det pænt dårligt. Ja. Skal vi lave det? Ja, det var helt vildt. Det var helt vildt. Det største af min tid. Lærke, vi hjem. Jo, jeg tror, jeg fik det dårligt. Jeg kommer og smager om 2 sekunder. Okay. Hvad så? Hvad skulle du? Jeg skulle bare lige ud af det. Prøv at sætte andet op på væg. Ej, hvad?